tabe bolden. Carsten, hvem vinder kampen i dag? De kører den første efterskole. Hvor meget? Jeg tror, de vinder 3-2. Det glæder vi til. Det glæder vi til rigtig meget. Fans? Ja. Hvad vinder kampen i morgen? LME. Hvor meget? 3-2. Hvem i alverden har vi heromme? Margavo. Hvem vinder kampen i morgen? Ja, det er vi jo. Vi vinder 3-2. Hey fans. Hvad bliver kampen i morgen? 4-0! Her har vi så FIFA boys. Er I klar til kampen i morgen, boys? Nej, jeg kan ikke den dag. Sebastian kan ikke i morgen, men hvad tror du så kampen den ender? Jeg har sagt Kiel, han skal tåre på mig. Så Okay. nok hertil. Okay. Men vi håber, du bliver klar til i morgen så, Sebastian. Hvad ender kampen, Gaben? Det kan ikke den dag. Hvad ender kampen, Gaben? Hvad kampen ender? Ja. 5-3 til Løben Kloster Efterskole. Lars? Hej mor! Bliver det en god kamp i morgen? Ja, det bliver det. Hej mor! Og vi vinder igen? Ja, det gør vi selvfølgelig. Godt, Lars. Men du er bare klar? Yes. Ja, klar. Super. Lars Hansen, vi glemte simpelthen dit resultat. Vi vinder 3-2. Vi vinder 3-2. Ja. Okay. Så har vi lige fanget Kloang. Ja. Men i et vigtigt spil. Kloang, hvad vinder kampen i morgen? Selvfølgelig vinder vi igen. det er klart, det er også, vi er lidt med. Okay, hvor meget vinder vi? Jeg tror, vi vinder 2-0 den her gang. Hvem vinder kampen i morgen? Det gør vi selvfølgelig. Hvor meget? Vi har noget energidrik til 2-1. Kasper, hvordan bliver kampen i morgen? Det bliver en tæt kamp, og jeg tror, vi taber 2-1. Du går lidt negativt ind til det, men bliver det en god kamp ellers? Ja, det bliver fedt. Lad os Børnegård. Dag. Hvad bliver kampen i morgen? Hvad det kommer til at stå, eller hvad? Ja. Jeg kender ikke modstanderen, så jeg ved det ikke. Okay. Et hurtigt resultat? 5-0 til os. Stefan, Altså, hvem vinder kampen i morgen? det gør vi. Hvor meget? 4-3. 4-3? Ja, så... Undskyld Magnus, det er lidt upassende, men vi er nødt til at spørge, hvem vinder kampen i morgen? Vi vinder 4-5. Vi vinder 4-5. Hej David. Hej Magnus. Hvordan tror du, kampen kommer til at gå i morgen? Altså, jeg tror, det bliver en rigtig tæt kamp. Men jeg tror, at LME løber med den til sidst og vinder kampen 4-2. Jeg glæder mig til David. Her har vi så holdets absolut mest rutinerede og klogeste spiller, Victor. Victor, hvordan bliver kampen i morgen, og hvad tror du resultatet bliver? Ja, altså min umiddelbare analyse vil være, at hvis vi scorer flere mål end Hatting i både første og anden halvleg, siger mine beregninger, at vi vinder. Gustav Kruse. Ja. Hvad bliver kampen i morgen? Jeg tror, LME vinder, lad os sige 3-1. Hej Mathias. Hvad vinder kampen i morgen? Hvad er det, der andet for Hatting. Hatting. Hvor meget vinder de? 1-3. Sun above, melt the clouds of sin and sadness, drive the dark of Så det vil sige, fokus. giver of immortal gladness, fill us with the light of day. All that works with joy surround thee. Earth and heaven reflect thy rays. Feeling forest, veil and mountain valley, meadow fast and sea. Singing birthday, flowing fountain, call us to rejoice in thee. You make me joyful, you make me joyful. All hearts are so full. You make me joyful, you make me joyful.
singing, march we onward, victors in the midst of strife. A joyful music leads us onward in the triumph song of life. You make me joyful, you make me joyful. Our hearts are joyful, joyful. You make me joyful, you make me joyful. Our hearts are joyful, yeah. You make me joyful, you make me joyful. Our hearts are joyful, joyful. You make me joyful. You make me joyful. Our hearts are so full. Yes, they are. You make me joyful. Men det er for et skud. Kom så, Emil! Hvad har jeg sige? Det er en forrygende sejr, og godt kæmpet. Det bliver lidt mere spændende, end det var planlagt. Vi burde have lukket den inden, men sådan er det jo. Nu skal vi afsted på tirsdag. Hvad har du at sige? Jamen, vi går videre til næste kamp. Er I klar på det? Hvad? Er I klar på det? Jamen, det er vi i hvert fald. Det er en lang tur, men vi skal nok give en sang, og vi tager hjem igen. Super godt. Og det blev 3-2. Lars, skal du ud og puls? Lars, vi glemte helt dit resultat. Skal du ud og ryge, Lars? Men sandt nok ikke, om det er Kasper. Hej Kasper. Det er muligt. Mathias Schmidt.